Se, hvor mange spillere, der står inden for en Delage. Ja, der er trængt ind. Christoffer Olsson hælder den ind i gryden derinde, og værsgo! Stefan Gardenmann scorer for anden kamp i træk. Manden, der udlignede i Lyngby, er på ny på plads med hovedet efter en midtjysk dødbold. Ja, det er godt, det er godt blok af Dalsgaard, som egentlig bare står der. Det, ja, det må man jo på godt. Forkerte side, ja, det må man godt. Nu søndag. Anders K. Jacobsen. Godt ved, der er Anders K. Jacobsen. Og der er plads ude til venstre her hos Santos, og så skal der komme løb ind i feltet. Han kan også gå ind og udfordre selv Santos. Han sparker godt, og han udligner for Horsens. Og er det vigtigt for dem, at de får trukket sig op moralsk efter at være kommet bagud, og efter at ikke have haft noget som helst at tilbyde frem af banen. Det bliver helt rigtig godt. Jeg havde sparket der, men det er godt, han kan gøre, som jeg havde lyst til. Og så får han sparket ind i det korte hjørne, og desværre hjørne for målmanden. Udlignet også mod Lyngby lidt tidligere på foråret. Som sædvanligt herovre fra Olsson, der jo allerede har en assist i dag på hjørnespark. Det er da godt holdt nede, den der fra Gigovic, og også fin reaktion fra Delac. To spilmænd, Simcia og Paulinho. Og så Simcia over mod det lange hjørne, og det der, det er en virkelig habil redning for Delac. Saksen ind i feltet igen, og der kan han så ikke gøre noget, Delac. Det er svært at se, hvem der rammer bolden til allersidst. Måske går indlægget den der nærmest direkte i mål. Christoffer Olsson, der snitter den. Det er virkelig svært, og der er en berøring. Det er kilder, ikke, tror jeg, der. Og meget sjældent situation, hvor AC Horsens står med mange mænd fremme. Og de er lige ved at få udlighed som endt, akkurat som i første halvleg en dag i to omgange. Og her mod Jonas Løssel, 200-kampsjubilaren for FC Midtjylland, så vise noget af klassen. Se bare her nu, Olsson. Og der er det Isaksen. Det er ikke den helt perfekte aflevering, men det er den perfekte afslutter til gengæld. 3-1 til FC Midtjylland. Og dem, der er her for at kigge på ham, Inter Liverpool, de har fået noget at spærre øjnene op over nu. Han har ikke haft ret meget at byde på i dag, men han var den helt rette mand til en halvfløj aflevering. Ja, det er et dumt boldtab her, som giver den her omstilling, men wow, for en afslutning igen her. Klogt sætter den højt og ikke flat, hvor alle andre kommer løvende ind og kan få den blokeret. Han sætter den højt over i fjerneste, som gør det umuligt fuldstændig for Delac at tage, og for dem, der kommer på tværs, og kunne redde. Klasse afslutning. Det ender med et nederlag til gæsterne. En ventet sejr til Thomas Thomasberg og FC Midtjylland, men de havde altså visse problemer undervejs, for ved stillingen 1-1, langt ind i anden halvleg, eller i hvert fald et kvarter ind i anden halvleg, der var gæsterne virkelig godt med.